sammen, hjertelig velkommen til den her video. I dag der er det nogle dage senere, jeg sidder netop og redigerer vloggen, som I skal se lige om lidt, hvor det er min første køretur, det er i Kravlegården, og det er super, super sjovt. Jeg vil lige lave den her intro, og så vil jeg gerne lige advare jer om, at i den her video forekommer der rigtig, rigtig, rigtig mange bandeord. Jeg vil sige, det kunne være værre, men det kunne bestemt også være meget, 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 meget bedre. Jeg vil sige, 1. Jeg var halvspændt. 2. Det er ikke så nemt, som det ser ud. 3. I kommer også selv til at banne, I promise. Men det vil jeg bare lige sige, inden at jeg får en masse kommentarer på, at jeg banner helt vildt. Jeg smasker også ret meget, hvilket jeg ved, der er sygt mange af jer, som også har kommenteret på i fortiden og på mine forrige videoer. Jeg er helt oppe at køre i den her video. Jeg vil ikke sige, at jeg er nervøs, men jeg havde der var forventninger. Så jeg tykker rigtig meget på mit tyggegummi, og jeg tror, det har afspejlet sig i det. Nervøsitet er ikke noget, jeg sådan føler indeni, men det, jeg ved ikke, jeg synes, at i den her video, der forekommer det ret meget, at, men jeg synes, den er super sjov. Lad os bare komme videre til den, jeg gider ikke snakke mere, jeg vil bare lige advare jer om de ting. Lad os komme i gang. Hej venner, så er jeg ude at køre. Jeg kører slalom. Det er super svært. Jeg kan ikke lige finde et sted at stille jer. Det er noget. Kan I ikke det? Hvorfor kan I ikke være her? Ej, hvor irriterende. Kan jeg stille jer her? Okay, jeg prøver lige at stille jer her. Fuck ja. Yeah. Jeg kan ikke love, at I ikke vælter. Okay. Den der, og nu kan jeg se den næste kejl ret op. Nej, ikke igen. Det er fordi, nu fucker jeg op. I faldt. Okay, nu kan jeg lige frem. Jeg kan ikke finde det der punkt. Jeg tror ikke, jeg kan stå. Pis! Pis! Det var første gang! Det var første gang, jeg gik i stå, venner. Okay. Må man godt sejle i første gear? Okay, fuck, det ved jeg virkelig ikke en skid om. Nu skal jeg fandme lige herop, mand. Jeg skal lige gøre det godt nok. Hvad? Jeg gik i stå igen. Ej! Første gear, kom så. Min kørelærer, han er her ikke lige nu. Han sagde, nu skal I øve jer. Godt. Og så skal vi herhen. Så stop. Okay. Stop for helvede. Godt. Fuck jer. Yeah. Fuck, jeg skal baglæns. Jeg skal den anden vej nu. Shit. Og ret op. Jeg kan se den næste kejl. Ret op. Og... Okay, den var god. Den var god. Og ret op. Og... Næste kejl. Ej, jeg kørte over den! For satan! Det er pisse svært! Fuck! Hvad gør jeg nu? Ej! Okay, første gear. Okay, jeg må lige ret herind igen. Sådan. Så må jeg lige herind. Så. Hov, nu jeg trådte på bremsen. For satan. Og det er fordi, jeg glemmer at tage koblingen op. Når det er, jeg skal... trykke på speederen. Det er super svært at lade være med at køre for hurtigt. Nu skal vi lige ud igen. Det er sjovest. Bremse. Godt. Au! For satan! Man får pisse ondt i foden af. Au! Af koblingen. Og ret op. Og venstre. Og ret op. Og højre. Og ret op. Thank you, Jesus. Let me do it. Okay, nu gør vi det. Nu gør vi det. Kom så, kom så. You can do it, you can do it. Okay, frigear. Vi tager lige frigear. Au, mit ben. Det gør sygt ondt i benet. Hvorfor er der aldrig nogen, der har fortalt mig det? Au. Venstre. Ret op. Ret op. Ah, fuck, fuck. Og ret op. Okay, jeg har slet ikke en skidstyr på noget. Okay, det går faktisk ret godt lige nu. Hvad sker der? Okay, når jeg ikke har styr på en skid, så går det fucking godt. Okay, hvor sygt. Okay, det går sygt godt, hvor fedt. Fuck, jeg er god. Fuck, hvor er jeg konge? Okay, vennerne. Nu laver jeg trepunktsvending, og mit læbestift er helt af helvede til. Jeg skal nu... slippe koblingen lidt stille, og når bilen begynder at trille, skal jeg bevæge her. Og lige så stille og roligt. Nu skal jeg gøre sådan der.
Og så skal jeg i bakgear. Og så skal jeg drej op. Okay, jeg ramte kantstenen. Og så skal jeg køre videre, og så skal jeg lave en U-vending. La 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 la. Så godt lige køre lidt hurtigere her. Whoops. Og U-vending. Yes. Det var skide godt, Christine. Tak skal I have. Og ret op. Okay, tilbage og lave en trepunktsvending. Så er vi tæt nok på. Vi ramte nemlig kantstenen. Godt, folkens. Nu skal I høre. Okay, nu skal vi gøre det. Når I har lavet en øvelse i 5 minutter, må I gerne rotere med hinanden. Okay. Altså sådan... Den, der laver parkering i bøs, kører alle og laver parallelparkering. Ja. Den, der laver parallelparkering, kører ned og laver trepunktsvending. Den, der laver trepunktsvending, kører ned og laver parkering i bøs. Jeg har fucking ondt i mine fødder, sygt ondt. Okay, nu skal jeg ned og lave parkering i bås. This is gonna be a hard one. Okay, min visker er bag, vi kører. Hvorfor gør de det? Stop. Ej, for satan. Stop med at køre. Nå, det er lige meget. Nu tager vi... Lad være, det er irriterende. Kenneth, mine bagerste bagvisker, de gør sådan her. Jeg har ikke sat dem til det, de gør det bare. Hvad gør jeg nu? Instrumentbrættet, eller tage den bagud imod dig selv. Jeg tror, du skal presse den fremad ned i instrumentbrættet, så tror jeg, at den stopper. Ikke op og ned, som du gør nu, men fremad eller tilbage. For helvede, nu kører de alle sammen. Okay, nu tror jeg, den er færdig. Godt. Fuck, alle de andre, de er bare videre. Okay. Så kører vi. Vi må godt gasse lidt op, når vi bare skal dernede selv. Han siger, at jeg har en lille fartdjævel i mig, min kørelærer. Okay, og når jeg har den ude fra venstre skulder, som jeg har nu, så begynder vi lige så stille at kobling, og så drejer vi sygt meget, og så skulle vi gerne ramme båsen, hvilket vi ikke gør. Okay, fedt. Sådan. Okay, vi kørte over et bump. En gang til. Ups, for satan. Ej, for satan. I kan ikke se det, men okay. Jeg skal lige gøre, så I kan se det på se her. Fuck. Okay, jeg skal virkelig lige gå. Ja, altså jeg har det virkelig sådan underligt med, at jeg kører bil. Jeg synes, det er sådan en syg ting. Og det er sådan, det er på nogle punkter, er det nemmere, end jeg troede. Og på andre punkter er det lige så svært, som jeg troede. Men jeg er imponeret over, at man så hurtigt lærer det der med koblingspunktet og sådan nogle ting. Jeg glæder mig så meget til, at jeg i fremtiden skal lave vlogs, når jeg sidder i min bil og siger hej. Nu er jeg på vej ned til Christian og Kulle. Hov, jeg skal op og lave bakke. Op og lave noget på en bakke nu. For satan. Jeg har glemt at trække håndbremsen. Christine, så kører du op og holder på bakken ned med koblingen. Hallo, jeg skal altså lige have mit kamera med. Okay, hallo venner. Jeg har lige lavet den her i første forsøg. Oh my god! Fuck, jeg er god. Jeg er lige kommet til at gå ud. Falske, så skal I høre. I må gerne prøve at køre ind på midten af banen og så holde der. Jeg vil ellers gerne lige vise jer, at jeg kunne parallelparkere. Jeg gider ikke holde det her på. Okay, venner. Så bakker vi sgu nu. Brems. Godt, Christine. Er det igen? Meget, meget dygtig. En lille smule roligere næste gang, så du når at stoppe, inden du rammer huset. Okay! Hørte I, at jeg var meget, meget dygtig, konge? Okay, det er fordi, nu skal jeg op i andet gear. Vi kører altid kun i første. Fuck, det er nøjeren. Ja, en gang til! Vi tager den sgu lige igen. Det går ikke. Så bremser vi lige så stille. Så blinker vi. I bund, første gear, og find koblingspunktet, og fyr op, ned i, fuck,
ned i bunden med kobling. For satan! Det er ikke så godt lige at skifte. Nej, du flyver ikke rundt! Ja, ja, okay, okay venner. Okay, I ligger i den helt modsatte side af bilen! For satan, venner! Jeg kan ikke koncentrere mig, når I er med. Nej, nu gik jeg fucking ud. Irriterende. Jeg tager jer lige. For helvede, venner! Ja, det skal jeg lige øve mig på det med gearne, men det er jo en mindre sag.